17-årig mand ind gennem døren til Landmandsbanken i Gothersgade i Fredericia. Han havde sin første dag som bankelev. Siden den dag er han blevet en af Danmarks mest magtfulde mænd som direktør for koncernen Danske Bank. En overgang var han også formand for Finansrådet, og i dag siger han så farvel til pengene, indflydelsen og livet i rampelyset. Danske Banks ordførende direktør Peter Straarup forlader posten som chef for banken efter mere end 40 år i koncernen. Men det hele begyndte altså i Fredericia i 1968, og der i Gothersgade er Thomas Gammeltoft Pedersen lige nu. Og det er en typisk bankbygning, sådan med krummelurer og figurer og gesimser, en rigtig flot bygning, som jeg så har bevæget mig ind i, hvor jeg har fanget Hans Clausen, der står her med slipser, som jo bankansatte skal have på. Du er souschef, men ikke nok med det. Du startede, eller også din karriere, sammen med Peter Straarup. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvordan det var dengang? Jamen, det var jo i 69, jeg startede, Peter startede i 68, og det var en helt anden tid. Men hvor vi var rigtig mange mennesker her i huset, 110 i dag er vi 25, så det var jo i tiden før vi rigtig fik EDB, det var i sin spæde start. Men Peter, hvis du sådan skal tænke tilbage, hvordan var han så? Jamen Peter, han var ikke en, vi sådan fik øje på dengang. Han var en stille og rolig bankmand, og var ikke sådan en, der skar ud, og slet ikke en, vi fik øje på, som skulle være vores topchef i mange år. Derfor kunne han jo godt en gang imellem slå sig løs ved fester og også deltage i andre arrangementer, men det var ikke en, vi sådan bankmæssigt lige fik øje på fra dengang. Du tænkte ikke, nej, for han er hurtigt til at tælle penge eller sådan noget? Nej, ikke specielt, og jeg vil så sige, nu er det så også nogle andre talenter, man skal bruge ud over at tælle penge, med al respekt for det. Men dengang var der ikke noget, der lige tydede på det. Det er først kommet senere, da han kom til København, hvor jeg også senere har været, og hvor man så får lidt større ambitioner hen ad vejen. Men nu er Peter Straarup ikke den første koncerndirektør, der er udklækket her i Gothersgade. Den foregående, Knud Sørensen, han har faktisk også startet som elev her. Søren Andersen, du er filialdirektør. Hvad er det, I kan her, for siden I kan klække sådan nogle direktører? Jeg ved ikke, om vi kan noget specielt, eller vi har noget specielt talenter. Jeg tror, at vi er gode til at gøre kunderne gode, og vi er lidt bevidste om, at vi kommer fra en fæstningsby. Vi har en vold omkring byen, og det gør måske, at vi bliver lidt mere stolte og arbejder lidt mere ydmygt med tingene for at give kunderne en rigtig god oplevelse. Og med de her rammer, vi har omkring, og den historie, der er omkring bygningen og banken i sin helhed, så er det måske det, der er grundlæggende med til, at vi måske bliver endnu stærkere, og måske også popper lidt op hister her. For vi er ydmyge omkring opgaven et eller andet sted, at gå ind til det og forsøge at være stolte over, at vi ansætter den her bank. Men er I også stolte af det? Noget I tænker over? Jamen, vi har faktisk lavet de 2 seneste direktører. Det er os, der har lavet dem. Ja, det er da ikke noget skade til, at det er der med til, at man opper sig endnu mere og forsøger at leve op til tiders fordoms storhed. Og vi gør, hvad vi kan for, at vi kan være byens bank, både for privatkunder og erhvervskunder. Et eller andet sted gør jeg godt for de medarbejdere, vi har, sådan at de er stolte og ser en masse muligheder i at kunne udvikle sig for dem selv, og så også gøre kunderne rigtig stærkere ved at komme ind til os. Og den næste mand i rækken, kunne man måske, det er dig, Søren Hansen. Du er elev her, så måske så er det dig, der bliver ham, der overtager efter Arvind Kolding, som nu overtager posten i dag. Tror du det? Ja, det er selvfølgelig et stort spørgsmål, men som sportsmand, der går man altid efter at blive nummer 1. Så nu er vi se med tiden. Så du kunne godt, altså hvis du sådan skal tænke 40 år frem, så kunne du godt tænke dig at være koncerndirektør? Det er jo et job, man aldrig kunne sige nej til, hvis det var, at tiderne de kom til det en gang. Så det er jo klart. Hvad tror du, der skal til? Der skal meget til. Der skal både en masse fagligt til, men der skal også en masse ting, der skal ske på et tidspunkt gennem ens karriere. Både at man selv tager teten og tingene til det, men muligheden skal opbyde sig på et tidspunkt for en, før at man skal nå så langt, som det er i tilfælde for de 2 personer. Thomas Gammeltoft Pedersen interviewede Søren Hansen, nuværende bankelev.